Jeg har en del unge på kunstskolen, som ikke er specielt motiveret for det billedkunstlige, men de kommer her jo alligevel, fordi de synes, der er en god stemning og rart at være. De vil gerne være sammen med kammeraterne. Og det at se, at de får øje på, at billedsproget er et sprog, der også har noget med dem at gøre, og de kan bruge det til noget, det er rigtig godt. Konkret skete der jo det en dag, at en af deres kammerater blev slået ihjel, og meget kort fortalt, så solgte de deres allerførste billeder, de nogensinde har lavet på en auktion, og fik tjent sammen, så forældrene kunne få begravet den der kammerat i Kosovo. Og det var nok det stærkeste, jeg har set hos nogle unge, hvor de har flyttet sig fra, overhovedet ikke synes, de kunne noget, til at de faktisk godt kan gøre en ret stor forskel.